Hej så meget rigtig velkommen til den her kanal, velkommen til den her video. I dag er det fredag. Det er endelig blevet weekend, det har været en lang uge med hold i ryggen, ikke hva'? Men nu er det fredag, og vi er taget til Nyborg, hjem til din mor og morfar. Vi skal til juletræstænding, og så skal vi til sådan noget julemarked ude i Korsbøl i morgen, så det er totalt en julet weekend. Derfor tænkte vi, at I kunne se med. Så værsgo og se med. Vi har været i Matas. Jeg er købt til de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tændeliste! Det må hurtigt, hva'? Tager det. Er du dygtig? Er det det, du vil have? Nej. Det skal da lege med dit legetøj, skat. Nej. Hende kan vi lide. Ja. Det er flot. Ja, tak. Jo, det kimer nu. Som på bedste vis. I ser så juleklade ud, jeg tror. Nej, hvor er det også for en dårlig vinkel, mens jeg sidder. Merry Christmas. Tag dig nu af dit sovende barn. Ja, det får hun det ikke bedre af. Kunne du det? Ja. Men du får da det til handel, skal du ikke det? Det er det, jeg siger. Men jeg siger, jeg har du talt det? Ja, det gør jeg. Sidder du og snyder? Vi kan da lige så godt lige tælle. Jeg tror, du sidder og snyder. Men nu skal vi så tælle. Jeg har det ikke. Hej! Luna fik øje på hendes adventsgaver fra hendes farmor og farfar, og fordi at vi ikke er hjemme i morgen, så får hun lov til at få den nu. Så nu må vi se, om hun får den flået op. Og by the way, så er det lørdag, og det er selvfølgelig søndag i morgen. Har du fået gaver? Ja, den er selvfølgelig det mest spændende. Skal mor prøve at rive hul? Prøv at se her. Jamen, hvorfor går far det for dig? Luna Gazelle. Bliver det en lille nisse? Det er det fint. Bliver du en lille nisse? Hvad er du flot? Hvad er du flot? Er det blevet jul? Luna. Hvor dejligt. Ja, det er mor, jeg gør. Ja, du er flot. Som børn er bedst, så er det selvfølgelig papir, der hitter. Er det bare fedt, Luna? Ej. Ja, det er lidt vildt. Ja. Det er en ny dag. Luna har været hys hele morgenen og faldt i søvn ved mig. Og jeg har slet ikke fået noget af det endnu, som jeg gerne vil nå. Men nu er hun ved at være i sådan højt humør igen. Så det er bare glæden ved at have børn, ikke, Luna? Ja. Må vi hellere rydde op, inden mormor ser det.
Jamen, du er. Du er dygtig. Hvad har du lavet? Hvad leger du med? Åh. Så det er jo... Det er jo bare super, Luna. Wow. Luna og jeg har været en tur i byen, og nu er vi på vej tilbage til mine forældre. Jeg har købt en strikkebog, for jeg skal sgu lære at strikke. Hej. Fra en dag, som ikke altså, er den dag, jeg redigerer den her video. Jeg fik overhovedet ikke sådan filmet mere i går. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor det slutter. Det har været nogle ret hektiske dage. Eller ikke hektiske, det har været nogle virkelig hyggelige dage med familie og julehygge. Og det har været rigtig dejligt. Men et, jeg har ikke været på toppen. To, de sidste par dage har Luna bare været... ikke i godt humør hele tiden. Lidt hys. Så sov hun helt vildt meget den ene dag, og slet ikke i går, og er rigtig sådan træt af det hele, er hun. Så ja, hendes humør skifter meget, så derfor filmer jeg ikke så selvfølgelig sammen med hende, og får hende i godt humør igen og leger med hende. Så ja, det var bare lige en melding på, hvorfor den her video bare var sådan meget små klip, men jeg håber selvfølgelig, I kunne lide alligevel. Hvis I kunne, så husk at give et like, husk at subscribe, husk at følge med på blog, og det hele. Indtil vi ses med næste video, som er i næste uge, så må I have det rigtig dejligt. Hej hej.